Skal vi synge om Malou? Ja. Ja. Malou, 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 Malou. Hey! Dygtig. Hvem skal vi så synge om? Mor. Skal vi synge om mor? Mor, Mor. mor, mor. Hey! Skal vi også synge om bedste? Bedste, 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 bedste. Hey! Skal vi synge om Peter? Peter, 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 Peter. Hey! Og chili. Chili, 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 chili. Hey! Hvad siger du? Hvem skal vi synge om flere? Hvem skal vi så synge om? Hvad? Hvad siger du? Men skal vi synge? Hvem skal vi synge om? Hvem skal vi synge om? Nå. Nå. Hvad var det? Hvad? Hvad er det, du siger? Men skal vi synge Drala? Nej, okay. Så dropper vi det.